mere end bare disco, strobelys og John Travolta. Dengang der var new wave og punk også en kæmpe stor del af musikken. Kan du se, Hjalmar? Se! Hun begynder! Se! Nu smiler hun! Ja! Ja! Sejr! Sejr til karmeblomsten! Come on.
så siger vi tak til Svendborg. Kan vi? Lige præcis. Har du kaffe? Mere te? Thank you. Jeg kommer nemlig også til at lave fuck-up'et. Det er også ligesom om, at man tænker, at vi har så forskel på vores... Nå ja. mit instrument. Så vil jeg tage to på. Så er det free jazz, det er det bedste. På free instrument? Ej, jeg vil fortælle. Jeg er så nødt til at... Fuck i hovedet af det. Hvad hedder det der overhildede? Overgæret. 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 Er lavest. Ja. Det er sjovt, jeg nærmest kun kan lave overtoner. Det er skide sjovt. Det vil du blive trist. Hvordan har I jeres? Har I bygget sammen med dig? Nej, man kan puste over den, når den først er rigtig, så kan den puste så hårdt, at den selv begynder at blaffe for dig. Så tager vi lige alle kan gamle sang. Lad os nu, vi kender dem.